I denne film gennemgår jeg, hvordan du sælger i vores gruppe. For at sælge på gruppen, som du kan se, der er mange, der har gjort, så skal du lægge dine varer i mapper. Du skal være opmærksom på, at i køb og salg, almindelig køb og salg, der må du ikke sælge børnetøj og udstyr til børn. Det gælder så også cykler, dametøj og herretøj og nye varer. Du kan heller ikke tilbyde job. Det skal i nogle af vores andre grupper for det. Du kan se de andre grupper herovre, og det kan du se inde på Esbjerg-gruppernes side. Men nu skal vi oprette en annonce. Jeg har gamle printer, jeg gerne vil sælge. Og når jeg trykker på billedet her, kommer jeg ind i vores mappeoversigt. Og jeg skal så finde en mappe med elektronik. Den kommer her. Beklager mit fantastisk langsomme internet. Sådan er det altid. Nu er jeg inde i mappen, så trykker jeg på tilføj billeder her. Tilføjer mit billede. Så skriver vi lidt om det. Jeg sælger en OB-brænder. Den er næsten så ny. Nye patroner. Pris, jeg vil gerne have 150 kroner for den. Og den kan afhentes i Gesing. Det vil sige, at du skriver, hvad er det, du sælger? Hvad er standen på det, du sælger? Din pris. Der skal du læse i reglerne vedrørende prisen. Og også hvordan den afhentes. Og det handler simpelthen om, at vi dækker et ret stort område. Og det betyder, at for dem, der bor i yderområdet, der kan der faktisk være langt fra den ene til den anden ende. Så det er også meget forskelligt, hvor langt man gider at køre for at hente nogle ting. Men så slår du billedet op, jeg tror ikke, jeg har noget. Så kom dit billede i mappen, og den vil jo så være allernederst. Det betyder, at den der leder efter noget elektronik, jamen de kan gå ind og finde det. Det der er i det er, at dit billede er så ikke kun på forsiden. Og I kan se, at der er sket en fejl her i uploadningen, der jeg går ind på, at min beskrivelse er faktisk forsvundet. Så der kan jeg gå ind og trykke her, og redigere, og så må jeg simpelthen skrive det igen. Og det er nogle af de her Facebook-luner. Vi ved aldrig, hvordan Facebook opfører det i forskellige dage, og det må vi bare leve med. Så, og trykker færdig her. Nu vil jeg gerne have min annonce på forsiden, for lige nu ligger den kun i mappen. Når jeg kommer på forsiden, så skriver jeg op. Hver bruger har 5 ops i hver gruppe. Det betyder, at hver gang, at du skriver under en annonce, tæller det som et op. Så du har altså ikke 5 op per annonce, men 5 op per gruppe. Og et løst opslag tæller også som et op. Du kunne gerne lægge på forsiden. Og det gør den sørme også. Den ligger her, så man kan se den. Når du nu har solgt din vare, så kan du vælge at gå ind i mappen og trykke på billedet. Så trykker du her på indstillinger, og så siger du fjern dette billede. Og så er det væk i mappen også. Du kan også gøre det, at du her på forsiden siger slet opslag, og så er det væk. Det var det. Jeg håber, du får stor glæde af det.